Klokken er 7:27. Det er i dag, jeg får besøg af min gode kollega til gule ærter. Så er lidt suppevisk her, og lidt forskellige grøntsager. Et stykke bacon, der skal skæres i skiver, eller i tern, som så skal koges også. Og herover, jeg er ikke til at se dernede, men et eller andet sted dernede, der gemmer der sig en hamburg. Så det er bare med at komme i gang. Der kommer gæster her kl. 12:45. Så har du lavet et kæmpe suppevisk, som så skal over i gryden her. Men den skal lige skummes lidt mere af. Så. Men nu skal jeg følge Pernille på arbejde. Der er mange ting at gøre herhjemme. Filmer du? Ja, selvfølgelig filmer jeg. Så er vi på vej. Og taskebæren, han går ved siden af her. Vi har lidt travlt i dag, så jeg når ikke den store tur. Jeg skal hjem og lave gule ærter. Så er vi hjemme igen. Og det ser jo fornuftigt ud her. Hamburgeren er kommet til overfladen, og der er blevet skummet af. Og det er den gerne meget skum. Så nu skal vi lige have vores løg i. Og årets buket. Hold op, der var våd. Kan vi få den presset ned der? Det var et større projekt, tror jeg. Fuck. Ned med sig. Det er jo ikke nemt, når de der hamburg, de er øverst der. Det skal nok blive godt. Så fantastisk. I skal lige se noget her. En sød sæd fra lille kone. Sådan en ligger der jo hver dag. Nå, men så er der jo bare resten tilbage, der lige skal snittes og koges for sig selv, som så skal blande sammen med senere. Så er der bacon-tern. Så skal de lige svitses lidt. De skal ikke være brune, så bliver de seje. Og så skal de koge sammen med alle grøntsagerne. Og hernede der har vi så det, der engang bliver til gule ærter. Det skal lige koge småt, koge en halv times tid, træk cirka 20 minutter. Og så tager jeg noget af det suppe derfra og hælder over i den der sammen med grøntsagerne. Og så bliver det så tilbørt at blive hældt i senere. Yes! Så nu er det bare i gang med at vaske og snit og skralde og jeg ved ikke hvad her. Det jeg er stadigvæk i gang med svits, og det er småsimmer også. Jeg har lige glemt at komme lav af blade og peberkorn i, så det har jeg lige gjort. Og så er vi ved at snitte guldrødder her. De der små stykker der, det er jo ikke det er endestykker. Men der sidder sådan en lille tålmodig hund der. Og kaffen skal vi heller ikke glemme. Klokken er jo ikke andet end 8:20. Så er der lige kommet en stak kålpølser ned i suppen. De skal lige stå og de skal lige koges op en gang, og så skal de bare stå og trække der en halv time sammen med hamburgryggen. Så bliver det hele taget op, og så skal det andet lige stå og koge lidt længere. Og herover har vi så de forløbende grøntsager, der er kommet lidt suppe, for der var simpelthen for mig i de her, det var begyndt at rende over, så jeg var nødt til at fjerne lidt suppe. Så. Så er der kommet kartofler i. Jamen jeg ved godt, der er nogen, der siger, at en gule ærter skal ikke være så fyldig. Men det er jeg simpelthen nødt til her, fordi de der sultne folk eller mænd, der kommer her. Nå, der er lige nogle porre, der de skal i til allersidst, fordi ellers bliver de alt for bløde. Nå, men de der mænd, der kommer her, de har simpelthen ikke gryder, der er store nok til, at de bare skal spise sig med de gule ærter. Så de skal have noget med noget fyld i og noget kapav i, så nemlig. Og for det ikke er nok, så skal jeg også lige have gjort klar i haven til lidt kaste klunker, og der skal slås søm, og jeg har blevet fjernet hundelort. Så, og der skal vaske stole af, og due på, og ja, men jeg ved ikke hvad.
Så der er lidt arbejde endnu. Det kan vi godt lide. Og forresten lige se her. Nu skal vi være stille. Nej, det er ikke nemt at se. Små gærsmutte unger. Så er hamburg og kålpølser fisket op, og resten af suppen her, det får lige lov til at koge en lille times tid mere, inden det også bliver siet. Så er vi klar til, at jeg skal lave gule ærter. Så er der også lavet senap. Skal lige hælde over i den der. Og en hjemmelavet snaps, kryddersnaps. Den senap der, den er bare stærk. Så er alt taget op. Det er set. Så nu skal der bare noget gule ærter i. Og lige komme lidt peber i. Men ellers er der faktisk ikke tilsat noget. Ingen gang salt. Der var rigeligt med salt i det der røget. Det smager saksus med godt. Men jeg skal måske lige ind og have hentet en pakke gule ærter mere. Møllerens gule ærter. For jeg synes, den er sådan lige tynd nok. Jeg har altså brugt 2 pakker. Så er vi tæt på. Det skal nok blive godt. Så mangler bare lige det der udenfor. Så er der dagen også ved at være styr på haven. Ja. Og sømblokken er klar. Skulle der være nogen, der faldt i søvn, så kunne de jo lige lægge sig derind. Så nu mangler vi bare nogle gæster. Jamen, og så kommer resten. Så skal der spise skuleærer. Så hamburg og brød og pølser, og lige får lige det sidste på bålet her. Og drengene der, de kunne selvfølgelig ikke holde til at stå i røg her, så de har gemt sig. Tøser. Skål og velkommen, drenge. Er I døve, eller hvad? Skål! Nå. Og Ole, han kommer også til sidst. Ja, men du laver vel en lille film. Velkommen, Ole. Jeg skal have en lille film. Han var det lille, vi skal skåle i.